12. januar. Peter kom ned i dag. Det var snestorm. Det tog om 5 timer fra København at komme herned. Han hjalp med at sætte bogreolerne op i stuen. Der er stadig flyttekasser overalt. 23. februar. Hvorfor er jeg flyttet herned alene? Femte marts. Gorm kom forbi. Jeg lavede middag til os. Duften af stegte løg og tomater hænger i køkkenet. Han blev ikke. Jeg skal lave planer fra haven. Solen kommer helt ind i stuen nu. April. De første par svaler er kommet tilbage. De skriger under skæret. Jeg har hængt mormors maleri op i stuen. Det går bedre på arbejde. Maj. Lisa her.
Har ikke grinet så meget i ugevis. Hvad skulle jeg gøre uden hende? Juni. Gorm sover i nat. Jeg kan stadig mærke hans hænder. Overalt. Juni. Ejner og Kirsten er på besøg. Har fri i 2 uger. Vi arbejder sammen i haven. Drikker drinks om aftenen på terrassen. Havet er brudt igennem digerne. Jeg kan ikke røre mig. Sidder fastnavlet på spisebordet. Vandet strømmer ind i stuerne. Skummende. Det river alting med sig. Mine bøger. Mine billeder. Mig. Thank you.